God kamp. Rød på tæppet. Du står først, kanskje. Du står stadig ud. Det er en ekstra gang. Du vil have et andet format. Nej. Gør jeg det igen? Ja, jeg gør. Hvor er direktøren her? Skøj. Han skal gå hjem. Jeg ved, om det skal være sådan. Ah, jeg skulle skyde forbi den. Og ned i hullet. Han skal være lidt tykkere, må jeg sige. Må jeg sætte? Ja, tak. Jeg skulle lige se, om der blev rødt. 8. Ja, den får du ikke. Six.
10. Okay.
Og din søn nu? Ja, det kan blive mere, hun skulle så. Det er ikke at hælde med de læg. Tror du, jeg har to ikke i dag? Nej. Men sådan er spændende. Ja, det er det. Så er ikke for en æsker, men. Det er ikke
Ja, hvor høj? 16. Det er klart. Jeg tager 20.
32. Så skal jeg sørge for, at du kommer til at blive hurtigt. Ja. Thank you.
Var det 10 før det hjemme, ikke? Det var 10 nu. Så er det 10 nu. Tak. Det var bare ligesom det skulle være, ja. Det var. Nej, jeg synes, det er en god idé.
bare lave en serie. Tom? Ja, ja. Altså, du er ved bordet, du har muligheden for at lukke af. Nå, ja, det er jo. Sådan er det altid. Det var nok i hul. Åh. Ja, det kunne jeg lige se herfra. 12. Nå. Den der skal fandme også være tynd. Ja. Hold da op. Jeg tror jeg sgu ikke, jeg kan det her. Vil jeg sidde i? Han er en god kamp. Jeg vidste det. Nej. Jeg vidste det. Vi skal ikke bruge dem til noget, så... Right to go.
for helvede. 12. Jeg tager hatten af, hvis du gør det. 38. Åh, der er ikke nogen på. Det gør ikke noget. Ej, hvad fanden er det tro i for? Nej. Alt for meget skru i. Det må være det. 10. Må det ikke være også distance? Det er der distance, ja. Det har udlæg. Ja. Ja, ja, jeg har det udlæg. Ja. Det skal du sgu ikke kæmpe med. Nå, nej. Det skal du fandme ikke kæmpe. Det skal du bare lige have været igen. Ja. Var det for mange, du laver en gang? Kunne du ikke klare? Nej, det var alt for mange. Jeg tror, det er for mange. Vil du have lige den? Ja, det vil jeg. Nu står jeg hernede. Ja, det var det. Tak.